Velkommen til Bierstores fra Bierstore Brewhouse. Jeg står ude foran Carlsbergs laboratorie. Ja, det var en vild fed oplevelse at komme ind og se de her lokaler, som der er ikke ret mange, der får lov til at komme derind. Der er noget museum, og der er nogle andre ting her, men man lige præcis at komme ind på laboratoriet og se de her gamle historiske lokaler, som har gjort en kæmpe forskel for ølverdenen. Altså, vi snakker hele verden. Det var også herfra, der er et tårn et sted her, hvor man, da de fandt ud af renskæren, hvor man simpelthen som brygger kunne komme hen og hente noget ren gær. Og det er jo en af de ting, som Carlsberg har gjort, så de frigav simpelthen den her rene gær gratis. Og der kom, de kom helt fra Bayern, de kom ja, fra Tyskland og alle mulige steder for at hente ren gær. Og det er jo en af de ting, der gør Carlsberg-historien og Carlsberg i sig selv helt exceptionel. At de simpelthen har... Jamen, der er noget af virksomheden, Carlsberg Laboratoriet blandt andet, som er dedikeret til at lave den gode øl, den rene øl. Ligesom J.C. Jacobsen, eller I.C. Jacobsens gyldne ord, også beskriver den her, at de er der for at lave den fuldkommende øl. Det var en vildt fed oplevelse, det må jeg sige.